Og for nogle år siden, der kunne vi ikke komme op på grund af ildebrand. Og de ildebrand, prøv at se her, store lavabeludbrud, der er herinde også til venstre. De ildebrand, de var altså ikke helt naturlige. Når det bliver rigtig, rigtig varmt, så skal man passe på med selvfølgelig cigaretskodder. Man skal passe på. Det går op af det her. Nana er lidt træt. I dag er det vulkantræning. Nu vi er så tæt på ikke at tage de sidste to. Ja. Det er vores.
Ja. Tortellini alla Paolo di Pala. Siete bravi, non fare ma nemmeno questo che mi annuncio a livello immagina te, sì, io mi prendo io pure, come no, la parte alcuni hanno preso delle cose così ma che è una cosa mia Nu er vi på toppen. Det var godt. Jeg har længe været i tvivl. Jeg har dyr i min hat. Yes. Godt så. Normale problemer på en vulkan. Ja. Har du løst dit dyreproblem? Ja. Jeg tror, jeg er dyrefri nu. Hvordan kan den tisse mig i kroppen? Nej. Sådan nogle små mærkelige sten, man går i hele tiden. Derfor skal man have sko på.
kan du se den? Ja. Der kommer sådan en røg op fra Odeal. Ja. Ja, fint. Har vi grillpølser med? Så er jeg nemlig nervøs i at se her. Men ja, der er god nok. Thank you.